Nå, Kasper, kan du fortælle os om rejsen herned til Portugal? Det gik fint. Der er god tur. McDonald's. Fine toiletter. Og god kage. Og oliven. Nå Jesper, hvad er dit første indtryk af stedet hernede? En dårlig oliven. Koldt måske. Blæsende lidt. Men ellers meget fint. God mad. Karl, kan du fortælle os lidt om maden? Der er rigtig god kage. Og bacon. Og ost. Nej, det er det faktisk ikke. Kan du fortælle os noget om omgivelserne hjemme, vi bor i? Omgivelserne. Så er bjerge over det hele. Så er der bare bjerge. I hus. Det er lidt sjovt, fordi vi skulle egentlig være på landet, men der er hus over det hele. Og så er der vind alligevel, selvom der er bjerge. Det er ret vildt. Sidevinden kommer ud på bjergene. Sebastian, hvad sidder du og spiser? Er det godt? Okay. Og jeg synes faktisk, det smager meget godt. Det er godt. Vil du lige runde dagen af og fortælle noget godt eller skidt om stedet? Det var så hyggeligt. Everybody go. Everybody go. I'm feeling better than I ever thought. It's possible, but now I know. Yeah. I'm feeling better than I ever did. Impossible don't exist. No. Impossible don't exist. Everybody go.